pætte lørdag aften. Og jeg har brugt hele dagen på at købe ind, så jeg havde de ting, jeg skulle have. Jeg manglede lige nogle ting til nu her, hvor det er, at jeg skal flytte. Og der står også bare her. Flytte. Så ja. Sker det her rigtigt, eller er det bare en drøm? Jeg ved det ikke, men det er i hvert fald fuldstændig sindssygt. Og ja, som I kan se, så hele min seng bare et stort mess, fordi at det skal proppes ned i den der lille bitte kuffert, og så må vi se, ellers om der er plads til andet. Vi kører bil, så for godt til ikke. Jeg har tænkt mig at vlogge lidt i morgen, til når det er, vi skal spise morgenmad hjemme hos min søster. Og så siger de ligesom farvel-agtigt til mig der, og så tager jeg afsted til København. Så yes. Hold kæft, hvor jeg er træt. Jeg kan snart ikke mere. Nu er klokken ved at være mange. Jeg skal bare i seng. Sådan har jeg det lige nu. Så blev klokken 7:30. Hold da op, hvor jeg er træt. Nå. Jeg har altså lige valgt i dag at tage præcis det samme tøj på, fordi at der magtede jeg godt nok ikke lige, hvad det var, jeg ellers skulle vælge. Så det bliver det her. Jeg kan godt sige til mit forsvar, at det lugter ikke. Så jeg kan bare mærke, at jeg er mega nervøs, og der er bare sygt mange tanker. Og nu skal vi over og spise morgenmad, som sagt, over ved min søster. Så det bliver rigtig hyggeligt, og jeg glæder mig rigtig meget til at se med min nevø og min jæse. Og vi ligesom kan sætte os ned og lige trække vejret og lige få spist noget og sådan noget. Men ja. Så har vi lige fået spist noget morgenmad. Ja, vi er lige ved at spise morgenmad. Og ja, så tror jeg, vi næsten er ved at være klar. Jeg har stadig ikke klar. Åh, nu op. Jesus Christ. Der har vi ikke. Og vi er ved at være klar til, at vi skal afsted. Vi skal lige hurtigt hjem og hente nogle ting. Ikke fakt. Ja, ej, se, nu falder min tråd. Så det var ret sjovt. Så ja, vi skal bare videre, og så er vi snart i København.
Okay, så nu er vi kommet i lejligheden, og vi har været her i et par timer og sådan noget, så det er meget hyggeligt. Ja. Herude, der har vi, kan man tænde lyset, der har vi vores køkken. Det ser sådan her ud. Det er dejligt. Så ja, og vi har faktisk, er der været sådan mad? Nej, what the fuck, det var ikke. Mad? Og sådan noget, så det er meget hyggeligt. Vi er i gang med at øve lidt. Så ser vores, vi gør lidt sådan her, så ser vores gang sådan her, så har vi lidt spejl, når vi er klar og sådan noget. Ja. ja, det ser sådan her ud. Der er ikke så meget der. Der er ruskevin, sådan lidt forskelligt. Og her der kommer Maria og Bea til at være. Og så har vi vores stue her. Pigerne er lige i gang med at øve lidt. Ja, og så har vi sofaer og fjernsyn. Her har vi soveværelset her. Okay, I kan ikke se, det skal vi godt lide sådan her. Der sover Freja, der sover jeg, der sover min tid. Og så ja, så har vi vores udsigt her. Så ja, det var lige sådan en hurtig kort, hvad hedder det, roomtour, på hvordan det ser ud. Hej! Så er vi ude og filme lidt og hygge i studiet. Jeg har fået kakao. Så jeg prøver at se, om jeg kan finde Tanne. Ja, det var ikke Tanne. Kom en anden lige. Jeg filmer. Det er YouTube. Filmer. Hej YouTube. Ja. Okay, det her det er et problem. Sådan åbner man en dør. Og nu gik mine snørbånd også op. Så kigger man, så står på HMG der lige. Så hej til dig. Okay, jeg er virkelig bange. Jeg tager lige en skub. Der kom hun. Nej, nej. Det er vi ikke. Der kom hun. Jeg er lige ved at ryge. Ej, hvor er det sej. Du skal ikke ryge. Stil du den ikke udenfor? Så kan du holde styr på din te? Kan du holde styr på din te? Så er der te, skattepiger. Min te, den løber alle vejene. Nå. Okay, jeg stopper den lige herfra, fordi nu skal vi til at ned ad de der trapper der, og jeg vil helst ikke falde. Så. Sov på den her. Hvad? Jeg er på din nye seng, Freja. Nu har vi gået i, jeg ved ikke hvor lang tid. Jeg trykker med. Rigtig lang tid. Rigtig lang tid. Jeg har gået dabbet i. Jeg er blevet. Ja, så.